Jeppe Okkels, du har underskrevet en ny kontrakt. Kan du prøve at fortælle om, hvor lang tid den løber til? Jamen, det er en kontrakt, der løber til sommeren 2022. Det bliver en spændende periode, hvor jeg forhåbentlig kan fortsætte en god udvikling og tage nogle, håber jeg, nogle store skridt i min karriere, så vi sammen, både for mig, men også for klubbens skyld, først og fremmest nu her til sommer, kan lykkes med at komme Superligaen der og på sigt udvikle os endnu mere. Hvorfor vil du gerne fortsætte her i Silkeborg? Jo, men det først og fremmest er jeg jo født i Silkeborg og opvokset her og altid været SIF-fan jo. Og så nu spiller man selv fra start næsten. Ja, det her efterår, vi lige har haft, der har spillet næsten hver søndag fra start, så det er en speciel følelse, synes jeg. Og hvad kan man sige, at være en af dem, der løber ind på banen søndag 13.45 i Nordic Bet Ligaen og skal prøve at kæmpe 3 point hjem til byen, så det synes jeg, det har været fedt. Og det her med, at du nu ved, hvad der skal ske, og der skal ikke snakkes så meget mere. Hvordan er det så at kunne koncentrere sig om at spille fodbold? Jamen, det glæder jeg mig til. Så nu kan man lukke alt andet ud, og så fokusere kun på fodbolden. Jeg har lige en studentereksamen, der lige skal gøres færdigt til sommer, men så fremover efter det, så er det rent fodbold, og det ser jeg utrolig meget frem til. Og jeg tror, mange SIF-fans synes, det er en sådan lille tidlig julegave. Hvordan har du det selv? Jo, men den køber jeg også, så. Det er en lettelse, og det er dejligt, og det kan jeg godt kalde en julegave. Og hvad er så målet nu i din karriere, nu når du har fået en ny kontrakt osv.? Hvad skal der ske nu? Jamen som sagt, skal jeg fortsætte med at udvikle mig, og gerne endnu mere end godt hidtil. Jeg synes, jeg har nogle gode forudsætninger, og jeg har vist, hvad jeg kan, men jeg vil også gerne, som jeg har snakket om før, der er flere mål og flere assist, og det skal gerne komme nu, og det tror jeg bestemt på, at det gør. We'll be right back.